God aften. Klokken er ved at være 10:30. Jeg er ved at lukke ned for i dag. Sluk og luk. Jeg skal slukke computeren. Men det er blevet mandag i dag, og hvis den 19. juli. Så jeg skal bare gennem den uge her næste weekend. Så er jeg sådan set stort set igennem det måned her. Om en uge på mandag kommer min YouTube-penge. Men de fleste af dem, de skal gå til min mor. Jeg skylder min mor en masse penge for alt muligt til, hun har købt til mig. Dyner, barbergrej og kasser for 600-700 kroner. Så alt muligt andet. Jeg har glemt om mad og drik og slik og alt muligt. Det bliver mig lynhurtigt mange penge, jo. Så jeg skal lige have betalt min mor, der skylder. Og så når jeg betalte min mor nede en gang, så bliver det noget med, at jeg betaler på forhånd. For eksempel, jeg sender min mor måske 500 kroner. Så kan hun handle for de penge mad til mig. Så de penge brugt, så må jeg sende hende 500 mere, så kommer jeg ikke til at skylde hende en masse penge igen. Så... Men så må jeg jo lade være med at sige, ja, kan du ikke lige købe det, kan du ikke lige købe det. Det må jeg lade være med at gøre, for der er en masse ting, jeg hele tiden kan bruge. Kan du ikke lige købe 2-4 kasser, dem og 3 af dem, det er jo rigtig mange 100 kroner. Yes, men temperaturen er faldet til 25 grader nu, det er rigtig godt. Det er første gang nærmest en måned eller sådan noget. Ej, mange uger siden, der har været under 25, der er den heller ikke under nu. Man er på 25. Men vejret har også slået om. Varmen kommer vist tilbage igen. På onsdag kommer det igen, så det bliver sådan 30 grader igen. Men det er jo midt på sommer, der er højsommer, det er fint nok. Vi har noget varmt vejr. Folk skal på stranden og har campingpladser og alt muligt. Sover i telt og campingvogn, og det er jo rigtig fint og dejligt varmt her. Yes, nu vil jeg hoppe i sengen.